Jeg giver ikke en fuck for rød blok, blå blok, grøn blok, grå blok, ny blok, populisterne, racisterne, nationalisterne, neoliberalisterne, pensionsopportunisterne og egoisterne, aktionærer og andre, der hader os, til vi ligger i kisterne, for vi er ikke investerbare selv ude for kriserne. Ingen har råd til mig i det lange løb. Jeg er ikke en vindersag, jeg er en dårlig investering. Så de har ordineret mig Oxapax, fordi jeg ikke kan stoppe med at drikke. Så nu er jeg skæv på receptmedicin. For følelsen af at være faldende er ekstremt vanedannende. Op at flyve er følelser over vande. Det er et stille liv, jeg fører. Prøver at få hverdagen til at makke ret. Få livet til at flyde. Få livet til at flyde. Jeg er fanget i et venteværelse. Det holder mig vågen hele døgnet. For at have en dobbeltdiagnose, et somatisk problem og tendens til psykose. Det er op ad bakke i det her samfund, for psykiatrien taler ikke med hospitalet, og hverken psykiatrien eller hospitalet taler med min egen læge. Så får jeg medicin fra det ene sted, som påvirker mig negativt ifølge det andet sted. Så får jeg medicin fra det andet sted, som påvirker mig negativt og ender med at sende mig et tredje sted hen, som så fortæller mig, at jeg er døden nær. Skrumpelever. Jeg giver ikke en fuck for jer, rød blok, blå blok, grøn blok, grå blok, ny blok, whatever blok. Ingen har råd til mig i det lange løb. Jeg er ikke en vindersag, jeg er en dårlig investering. Fuck omstændighederne. Psykiatrien kommer aldrig til at blive relevant for andre end dem, som er pårørende, eller dem, som er fanget i det. Jeg har ikke overskud til at redde andre dyrearter, regnskove, til at forholde mig til internationale kriser og krigspolitik. Når mine medmennesker bliver sendt hjem i bare tæer med blod på skjorten, fordi der ikke er plads i akutmodtagelsen. Hvis bare jeg kunne sige et beløb, som skulle udbetales til psykiatrien hvert år, så alt ville være godt, og de havde nok ressourcer til at klare den, uden at gå på kompromis med mit velvære. Vores velvære. Hvis bare jeg kunne sige et beløb. Hvis jeg er helt ødelagt af angst, bange for at ringe til en fremmed og bede om hjælp, så er det fandme op ad bakke. For jeg har dårlig erfaring med at ringe til fremmede for at bede om hjælp. Sidst jeg ringede 1813, blev jeg spurgt, om jeg var påvirket. Jeg sagde ja. Og hun sukkede og sagde, at jeg skulle prøve at sove i stedet. Og så i stedet, så lukker de sygehuse i regionerne, laver et par kæmpe motherfucker af nogle bygninger ude på nogle marker. På nogle marker, som en eller anden har tjent rigtig mange penge på at sælge. Langt væk fra byen, så de raske ikke skal forholde sig til andres smerte. Jeg ved sgu ikke, om jeg kan tage letbanen, bussen eller toget. Jeg ved sgu ikke, om jeg har råd til billetten eller overskud til at købe den til at starte med. Forstår du? Det er virkelig op ad bakke at have en dobbeltdiagnose og være et bonusbarn af det her samfund. Men samfundet kan ikke åbenlyst sige, at de hader mig, fordi jeg er psykisk syg. Min bedste ven er lige blevet indlagt på den lukkede, fordi folk ikke gjorde deres job. Fordi de ikke så problemet i opløbet. Hun ville gerne dø. Og det kan jeg egentlig godt forstå. Alle de telefonsamtaler med fremmede mennesker, der skal vurdere, om du er selvmordstruet eller ej. Der skal vurdere, om din krise er seriøs, eller om du bare er lidt stresset. Det er sindssygt hårdt at være bonusbarn af samfundet. For forbindelsen er der ikke rigtig, vel? Nej.
Nej, den er der ikke rigtig. Det kunne lyde sådan her. Men samfundet kan ikke åbenlyst sige, at de hader mig, fordi jeg er der. Men samfundet kan ikke åbenlyst sige, at de hader mig.